Goddag folkens, og velkommen til en lidt anderledes Q&A Snapchat, fordi vi har valgt i dag at prøve at lave det som en sang i virkeligheden. Med sangtekster, så vi svarer på jeres spørgsmål ved hjælp af sange. Ja, vi har snydt lidt. Vi har set alle spørgsmålene igennem, og så har vi selvfølgelig fundet nogle sangtekster, der passer, ikke? Okay, vi har fået det første spørgsmål. Er det fedt at lave jeres videoer og bare at være sammen med nogle gode venner? Det er det. Næste spørgsmål. Vil du læse det op, Kenneth? Jo. Må man se alle jeres tus? Nej, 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 nej. Ah, okay. Okay, kom. Kig. Klar? Nej, du skal ikke smide trøjen. Fuck det. Hvad er det mest nederen ved YouTube? Altså for mit vedkommende, der er det nok, at... Jeg har fået klip i mit kørekort. Ja, det var ikke så fedt. Men det er længe siden. Næste spørgsmål. Det skal vi ikke videre ind på. Hvad synes I om flyvende køer med vinger? Det er noget værre lort. Hvordan er det at være YouTuber? Det rammer, rammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Hvad er det pinligste, du nogensinde har gjort? I? Ja. Hvad er det pinligste, I nogensinde har gjort? Forleden dag forsøgte jeg at sniffe Frederiksberg Allé. Det sker. Næste spørgsmål. Hvad hedder jeres yndlingsfilm? Okay, for mit vedkommende, der er det helt sikkert. Hold op med det flæverifyr. Hvilket dyr er coolest med nissehue? Altså, jeg tror nok, det er... Sorry for vodkafjæs, kan jeg ikke komme med næste gang I besøger et forladt sted, pisse selv prøvede det før på et forladt gårdpæs, I for syge drenge. Kan du ikke? Det kan du ikke? Det kan du ikke? Ej. Jo, det kan vi godt finde ud af. Vi skal lige se, om vores lydmixer den ikke er lavet tør for strøm endnu. Hold kæft, det er tæt på. Oh, shit. Hvor længe har du sådan lidt længere været YouTuber? Hvornår startede vi, Kenneth? Det var i 1949, eller cirka deromkring. Det var dengang, der var krig i Korea. Har I scoret på at være YouTuber? Det var alt for denne sang i virkeligheden, Q&A Snapchat. Vi håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så vil vi helt sikkert køre videre på det her koncept, tror jeg. Men hvis I kunne lide videoen, så smid gerne et like og abonner på vores kanal, hvis I gerne vil følge med i, hvad vi ellers går derovre. Nede i description, der er der link til vores Facebook. Snapchat, Google Gratis, Reddit, Periscope, Twitter, og så videre. Det er dernede. Yes. Så med det er i hvert fald i description på den her video, ellers så må I have det rigtig godt, og vi ses. Næste gang.